Prøv lige at vente. Stop musikken. Jeg er blevet helt vildt sulten af al den her dansen. Nå, men jeg har der en opskrift. Jeg henter den lige. Lækker hjerne. 3-4 kilo hoved. Pynt. Hovedet renses, steges i 3-4 timer. Åbn kraniet, skrab hjernen ud og velbekomme. Lækker hjerne. Det lyder godt. Vi klarer hovedet. Hey, prøv at se. Der ligger en derovre. Hvor er den? Der. Jeg tror, hun har et stort nok hoved. Vi fanger hende og tager hende med til lejren. Hjælp! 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 Så hjælp mig dog! Okay, så halshugger jeg hende. Hjælp! Nu skal hun kun have 3-4 timer, så er hun klar. Okay, så går jeg lige ud og tænder bålet. Uga, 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 uga. Maden er færdig. Nu skal vi ind og have lækker hjerne. Nemlig, så kan vi endelig spise. Så er der serveret. Lækker hjerne. Jeg spiste det altså ikke.